Jeg er tæt på at dø. Nej! Nej, what the fuck? Der var klip lige nedenunder. Det er fandme skydestedet, mand. Du skal fandme bare for roen stedet. Den skulle da meget bedre. Lige sige, at jeg kan starte der igen. Rockstar, jeg vil have mine penge igen. Nej. Jeg var super ind på ben nu. Ej, helt tilbage. Jeg skulle køre med Anders nu. Not my fucking fault. Hallo, alle undtagen mig døde der. Men det er lige så meget dit skyld. Det er også alles post på Johns skyld over mig. Han er ikke noget parachutes. Jeg tror meningen med det er, at jeg skulle lige til at lave en joke om med det her. Jeg tror man skal køre ud over motorcyklen, og så